Lige inden filmen sådan helt starter i dag, så vil jeg lige igen opfordre dig til at abonnere på min YouTube-kanal. Fordi så gør det tingene lidt sjovere for mig, og det gør måske også tingene lidt sjovere for jer, når der kommer nogle flere abonnenter, fordi så sker der måske nogle sjove ting og sager. Og som jeg har sagt før, at når at, abonnentantallet lige nu kommer til at runde 400 abonnenter, så laver jeg en eller anden sjov film med min havetraktor. Det passer. Så kunne man igen være lidt heldig. Sådan. Nu har jeg lige stået og rodet med for lidt siden i hvert fald et stykke alt for stort kystfineret til mit snart er igen meget rodet hjørne af den anden af værkstedet. Og det står jeg så og piller med, fordi at inden så længe, så skal vi til en fødselsdag igen. Og så er man så blevet enig med sig selv om, at man vil lave selv en gave. Og nu er jeg så lige pludselig fundet ud af, at den der fødselsdag er sådan temmelig tæt på, lige om snart den er der. Fordi at først i dag, så ringede jeg lige og sagde, ja tak, vi kommer. Og så har jeg så igen gjort en ting, det er, at nu vil jeg så ikke kun lave en af de ting, nu vil jeg lave to, fordi at så kan det måske være, at jeg kan lave en lille handel igen, sådan at man ikke behøver så at skal bruge penge på nogle bestemte ting, hvilket jeg så håber, det lykkes. Og så er der så måske nok nogen, der regner ud, at jeg ikke sådan lige viser sådan lige med det samme, hvad det er, jeg går og piller med, men sådan løseligt, så kommer der en film her på et tidspunkt, og måske er det ikke sådan helt vildt spændende alligevel, fordi det er en ting, som jeg sådan næsten har lavet før. Men så skal det komme til at se på lidt en anden måde. Og nu har jeg så prøvet at lave sådan på mål og vægt og alt muligt, og det er så også spændende at se, hvordan det bliver. Men indtil videre, så går det sådan set meget godt, for nu har jeg bare stået og savet noget træ op. Fordi det ikke rigtig er sket noget her først på ugen i den her uge, det er så fordi, at jeg lige igen har haft sådan en forkølelses-influenza-tur, som der er mange, der har. Heldigvis så er det ved at være over igen. Det, som jeg nu skal stå og pille med nu, er noget, der kommer til at tage lidt stykke tid, så det kommer nok til at tage det meste af weekenden for mig at stå og pille med det her, måske. Hvis at jeg ikke løber ind i problemet, så det kan godt være, at jeg gør lidt hurtigt måske. Og så skal jeg så også måske have fundet mig noget træ herovre bagved, som skulle passe rigtig godt til det der. Og så samtidig med, så skal jeg måske også lige have skilt nogle flere paller her i weekenden. Og samtidig med, så har jeg også lige nogle bogstaver, som jeg skal have lavet noget af også. Update er, at lige nu så sker det ikke sådan helt vildt meget. Og desværre nu så har det ikke lykkedes mig at få pillet min fortabte film ud af min gamle computer, men det er på vej, håber jeg. Her inden for de nærmeste dage, så skulle det måske gerne ske et eller andet. Så blev jeg færdig med et stykke træ mere. Og nu er jeg så heldig, at jeg kun skal have lavet to stykker krydsfiner mere, men det kan jeg så først få lavet, når jeg får samlet noget af det skrammel, som ligger derhenne. Måske skal jeg så også have et stykke krydsfiner, som er lige lidt tykkere end det der. Og nu kan jeg så ikke vise mere i dag, men nu hvis der er nogle andre, som synes, at det kunne være en sjov ting, måske også at rulle lidt med, som jeg har sagt nogle gange før, så er online på Farming Simulator 2017, eller på multiplayer, sådan meget af tiden her om aftenerne. Og har så selvfølgelig lige startet et nyt spil, fordi at alle mine save games ligger jo også på min gamle harddisk. Og der er nogen, der har skrevet til mig, som jeg sagde på den sidste film, man kan gøre sådan, og man kan gøre sådan, og man kan gøre sådan, men jeg tror, jeg har styr på det, så der er kun bare tid til at vente. Og til dem, som stadigvæk hænger med, og måske er sådan lidt nye her på min YouTube-kanal, og måske tænker, at det, du går og roder med lige nu, det er ikke skide spændende at se, så bliv hængende, fordi på et eller andet tidspunkt, så kan det være, at jeg roder med noget, som Mathis synes, der er sjovt, fordi at jeg piller om alt lige fra brugskunst, som jeg står og roder med lige nu for tiden, og
havetraktor, som jeg har snakket om, og plæneklipper, og også min havefræser. Og når der så på et eller andet tidspunkt begynder at blive lidt for i luften, så skal jeg også i gang udenfor med en masse ting. Og jeg vil ikke fortælle land, så det var det.